Velkommen til DKDocs Update. I det her program der skal vi se på narrativ journalistik, altså journalistik, som der indgår i en større fortælling. I det her program tager vi udgangspunkt i en tidligere DKDocs udsendelse, der handler om covid-19 og hvor livsfarlig den her virus egentlig er. I Berlingske Tidende den 30. juli 2020 skrev Adam Holm, at Søren Ventegods konspirationslogik minder om holocaustbenægtelse. Og med den overskrift er rammen sat, så at hvert menneske med hjertet på rette sted nok vil føle noget modstand og afsky over for Søren Ventegod. Artiklen giver en række eksempler, som der stigmatiserer Søren Ventegod og foreningen OOC. Først er der holocaust, men derudover er der mordet på John F. Kennedy, terrorangrebet 9/11 og sidst men ikke mindst massemordet og massakren på det norske Utøya. I artiklen fastslås det, at covid-19 har kostet 700.000 menneskeliv på verdensplan. Adam Holm får også nævnt, at Søren Ventegod mistede sin lægeautorisation for 15 år siden og blev idømt en betinget dom. I debatindlægget er en af Adam Holms pointer fremhævet med store bogstaver. Vi skylder de døde og de pårørende at hæve stemmen og tale usandhederne imod. Med andre ord så påstår Adam Holm på den måde at repræsentere sandheden og har slået fast, at OOC og Søren Ventegod taler usandt. Til sidst får Adam Holm også nævnt, at hans kone er norsk og trukket en parallel igen til Utøya. Adam Holms debatindlæg er et skoleeksempel på et journalistisk narrativ. En fortælling, der forsøger at påvirke læseren til at danne en særlig holdning om emnet ved at gøre brug af en stigmatisering og et personligt forhold. Her er det Adam Holms kone. Men Berlingske kender åbenbart sandheden, for i en artikel skrevet af Michael Randeris kan vi læse, at 36-årige socioassistent Dennis Sørensen døde af den farlige sygdom covid-19. Det sker i en artikel med rubrikken "Han passede på Danmark, det gør han ikke længere". Hvor Berlingske ved fra, at Dennis Sørensen er død af covid-19, det ved vi ikke. Berlingske bringer ikke nogen dokumentation og har ikke set obduktionsrapporten, må vi forstå. En ting er, hvordan Adam Holm han udtrykker sin egen mening i et debatindlæg i Berlingske. En anden ting er, hvordan Søren Ventegod bliver portrætteret i et interview. Det ser vi nærmere på, og vi tager som eksempel DR-programmet Status PT med Huxi Bach, der besøgte Søren Ventegod netop for at lave et interview om OOC og Søren Ventegods holdninger. Her kan du se et klip fra DR's program. Se, det her program, det blev født på grund af corona. Det er på grund af corona, at jeg har siddet her de sidste mange, mange uger. Og det er sikkert også på grund af corona, at du har set det her program, fordi du i lange perioder ikke har haft andet at lave. Så derfor slutter vi den her gang, hvor vi begyndte med at tage en status på netop coronapandemien her 10 uger senere. Og det gør vi blandt andet med ham her. Jeg tænker jo, at du kommer for at give mig verdens største sølvpapirshat. Ja, Søren Ventegod er blevet en af de største stemmer i kampen mod corona. Primært fordi han ikke mener, der er en pandemi. Han får lov til at forklare lidt senere. Huxi siger, at Søren Ventegod er en af de største stemmer imod corona, fordi han ikke mener, det er en pandemi. Han får lov til at forklare sig senere. Men inden Søren Ventegod får lov til at forklare sig, så vil Huxi Bach fortælle seerne, hvorfor Søren Ventegod er utroværdig. På samme måde som Adam Holm. Og det er vigtigt det her. Der har gennem hele forløbet også været eksperter, som befinder sig uden for, hvad skal man sige, den normale ekspertsfære. Alternative eksperter. Altså mennesker, som betegner sig selv som eksperter og hænger det op på, at man faktisk har skrevet en Ph.D. om en arvelig hudsygdom og en bog om buttede børn. Og derfor nok mener, at man faktisk er ekspert i covid-19 også. Jeg taler selvfølgelig om Vibeke Manik. Hun har diagnostiseret på Facebook under hele forløbet her. Så lad os lige tjekke ind i dag og se, hvad status er hos Dr. Manike. Forestil dig, at Mette Frederiksen havde stået den 11. marts og sagt, ja, altså myndighederne, de anbefaler ikke, at vi lukker. Men ved du hvad? Skide hurtigt i det. Fordi the big girl her, hun vil lukke. Så I må regne med, at det kommer til at koste landet vanvittigt mange milliarder. Alvorligt syge mennesker kommer til at blive endnu syre, kommer til at dø endda. Gamle kommer ikke til at få besøg. Rigtig mange virksomheder går konkurs. Men ved du hvad? Den nærmer vi, fordi sådan vil lillemor have det. Ja, lillemor, altså landets statsminister, valgte naturligvis at lukke landet ned, fordi, ja, fordi hvorfor ikke?
Sådan vil lillemor jo have det. Mette Frederiksen valgte altså at lytte til rigtige eksperter, i stedet for at spørge dr. Manneke til råds om, hvad nogle buttede børn ville have gjort i den her situation. Jamen, det er typisk lillemor. Og i øvrigt, så overser lillemor, at der faktisk er andre og større farer her i Danmark. Vi har rigtig mange vira, bakterier, svampe osv. derude, som er markant mere farlige end covid-19 nogensinde har været. Ja, vi har faktisk svampe i Danmark, som er pissefarlige. Grøn fluesvamp for eksempel. Vi må forstå, at Mette valgte at lytte til de rigtige eksperter i stedet for læge Vibeke Manneke og de buttede børn. Og på den måde får Huxi Bach latterligt gjort alle, der betvivler nedlukningen af Danmark på grund af covid-19. I Storbritannien der har regeringen for nylig underskrevet to aftaler med medicinalvirksomheder og sikret sig 230 millioner doser af mulige coronavacciner. Her skal man så hæfte sig ved ordet mulige vacciner, fordi vaccinen er ikke gennemtestet endnu, og meget tyder på, at der er alvorlige bivirkninger. Som for eksempel Margaret Thatcher-hår. Og vi må simpelthen forstå, at det er latterligt at frygte bivirkninger ved at modtage en vaccine. For der er også dem, som mener, at der slet ikke er nogen pandemi. At covid-19 blot er en forkølelse, og at alt det her er en verdensomspændende overreaktion, orkestreret af WHO for at kunne tjene styrtende med penge på falske vacciner. En af dem er Søren Ventegodt. Du kender ham muligvis fra hans håndbog Den lille vaginale, en håndbog i vaginal akupressur. Men i dag er han formand for OOC, organisationen til oplysning om corona. Og se, OOC, de betragter sig selv som en modstandsbevægelse. Og de har blandt andet lagt sag imod regeringen for brud på grundloven, fordi de mener, at retten til forsamling er blevet knægtet. Men Søren Ventegodt, som har en lang sundhedsuddannelse bag sig, han er også på barrikaderne i forhold til det videnskabelige grundlag omkring covid-19. Han har blandt andet skrevet på Facebook: biologisk set taler vi stadig kun en almindelig normal forkølelse. Virologisk set er det ikke farligere end normalt. Men kombiner en stærk frygt for døden, altså overbevisningen om, at enden er nær, fordi man er smittet med den mest dødbringende virus, der nogensinde er set i ens land, med provokerende social isolation, massiv fejlinformation og massehysteri, og du har forvandlet forkølelsessygdommen til en helt ny ting. Ja. Ifølge Ventegodt er covid-19 altså en ufarlig forkølelse, som vi har bildt os selv ind, at vi kan dø af. Altså det, man i lægeverdenen kalder psykosomatik. Noget, som Ventegodt har studeret længe. Seerne må altså forstå, at Søren Ventegodt og OOC påstår, at det farlige ved covid-19 er frygten for sygdommen, og det altså er en psykosomatisk lidelse. Men er det i virkeligheden det, som Søren Ventegodt siger? For hvordan er det, DR har klippet interviewet med Søren Ventegodt? DK Docs var til stede, da interviewet blev optaget. Og her skal du se nogle klip. Jeg er nervøs for corona. Mm. Og mit første spørgsmål til dig, Søren, er, skal jeg være det? Hvis du er fornuftig og følge videnskaben, så er der ingen grund til at tro, at noget er unormalt, før vi har grund til at tro, at det er det. Okay. Og hvis den simpleste forklaring er den sandeste, så er corona bare forkølelse og slet ikke farlig. Jeg er nervøs for corona. Mm. Og mit første spørgsmål til dig, Søren, er, skal jeg være det? Jamen, svar er, jeg ved det ikke. Men det synes jeg bare ikke helt er det svar, hvis jeg... Jeg har mere stik til. Okay. Der er to fortællinger om corona. Ikke? Mm. Den ene er, at det er død farligt, og den anden er, at det slet ikke er farligt. Og så har vi de her folk, der siger, det er måske farligt, men må jeg være forsigtig? Som Mette Frederiksen. Ja. Så vi ved det faktisk ikke. Men vi må høre med at være forsigtig, for det kan være, at det her er super farligt. Og så har vi nogle forskere, der siger, vi ved, at corona ikke er farligt. Og så min egen holdning er, vi ved det ikke. Vi ved det faktisk ikke, fordi vi ved så lidt om corona. Vi er ikke engang i stand til at teste sikkert for corona. Vi kan ikke engang følge corona. Vi kan ikke forsøge med corona. Så vi ved faktisk meget lidt. Men det, vi så må gå ud fra, det er med Occam's ravekniv, er den simpleste forklaring af det sandeste.
Og hvis den simpelste forklaring er den sandeste, så er corona bare forkølelse og slet ikke farlig. Så det er med Occam og det gode videnskabelige princip om at holde tingene simple og gå efter det simpelste, at jeg siger, det er ikke farligt. Og når jeg så hører de her regeringsfolk sige, vi ved det ikke, men vi hører, at man er forsigtige. Og jeg hører 50 videnskabsfolk sige, vi ved det, og det er ikke farligt. Der er ingen overdødelighed. Når vi obducerer folk, så kan vi ikke finde nogen, der er døde af corona. Vi kan simpelthen ikke finde nogen grund til, at det skulle være farligt. Og så siger jeg, jamen, hvis en professor på Stanford, som har arbejdet med det her som sit forskningsområde, han ved sgu nok bedre om corona farligt, end med Frederiksen med 4 års uddannelse i Afrikastudier, tænker jeg så. Søren Vindegårds svar på spørgsmålet er altså, at han ikke ved det. Men det fremgår slet ikke i DR's udsendelse, og det var jo måske sådan, man burde have klippet det. Lad os se på endnu et eksempel fra DR. Alle de mennesker, som er døde i Italien, i USA. Nej. Du mener alle dem, der var stakket op i de kapeller, vi så i billeder af i Italien. Det er dem, du snakker om nu. Og så kom selvfølgelig den der historie. Ej, de dør som flue i Italien. Nej, det gør vi så ikke. Fordi når statistikken blev lagt frem, var der ingen overdødighed. Jeg skal virkelig holde fast her. Ja, det skal du. Ja, nå, men det var lige. Ingen overdødighed i Italien. Men politikerne beslutter sig for at tage alle de døde og stavle dem. Så der er billeder af det. Skulle da ikke sådan. Det var det, du sagde. Nej, jeg siger, alle, der er testet positivt for covid-19 og er syge, de skal på hospitalet. Ja. Det var det, de besluttede. Så de tømmer hospitalerne for alle andre patienter, og alle dem, der er testet positivt for covid-19. 82-årige, 90-årige, 100-årige. Men der var mange, der døde i Italien. Ja, det er der faktisk hver eneste år. Hvis du kunne vise, nu kommer den her virus, og nu dør folk som fluer. Ja. Hvis du var i stand til at kortlægge det, hvornår virusen kommer, hvornår folk dør. Ja. Så er det rigtigt. Men det er der nogen, der siger, at det kunne man meget præcist. Siger, der kom virus, kæmpe spike, så lukkede man ned, så faldt dødstallet. Alle de mennesker, som er døde i Italien, i USA. Nej. Du mener alle dem, der var stakket op i de kapeller, vi så i billeder af i Italien. Det er dem, du snakker om nu. De der overfyldte kapeller. Du snakker ikke om dem, der er døde i Italien, vel? De 82-årige, der er døde. Fordi der er ikke nogen overdødelighed i Italien heller. Så det er ikke dem, vi snakker om. Okay. Vi snakker om alle dem, der kom ind i kapellerne. Hvorfor var de i kapellerne? Fordi politikerne sagde, at alle dem, der ser positivt for covid-19 er meget syge, det skal på hospitalet. Og så de folk fra plejehjemmene, folk fra eget hjem. De tog alle folk på hospitalerne, og så var det fyldt med liv. Og så kom selvfølgelig den der historie. Ej, de dør som fuldt talen. Nej, det gør det ikke. Fordi når statistikken blev lagt frem, var der ingen ordentlig. Jeg skal virkelig holde fast her. Ja, det skal du. Ja, lad mig bare lige. Så ingen overdødelighed i Italien. Men politikerne beslutter sig for at tage alle de døde og stavle dem. Så der er billeder af det. Skulle da ikke sådan. Det var det, du sagde. Nej, jeg siger, alle, der er testet positivt for covid-19 og er syge, de skal på hospitalet. Ja. Det var det, de besluttede. Så de tømmer hospitalerne for alle andre patienter. Ja. Og alle, der er testet positivt for covid-19. 82-årige, 90-årige, 100-årige. Men der var mange, der døde i Italien. Ja, det er der faktisk hver eneste år. Men det er chok for dig. Jeg er med på, at folk dør. De var 82 år igennem det, og de havde alle sammen 1, 2 eller 3 dødelige sygdomme. Så der, der er ingen overdødelighed i år. Så de grafer, der viser, at i f.eks. Bergamo, at det ligesom går op, og så er der lockdown, og så går dødeligheden ned. De er forkert. Jeg kan ikke diskutere på det niveau, om det er forkert, at der en uge er flere døde. Vi er nødt til at se fornuftigt på det over nogle gennemsnit, over nogle tider. Men det giver jo ikke mening, at det du gør der. Men det håber jeg, at du kan se. At finde en uge, hvor der er særlig mange døde, det er der altid, hvis du tager en statistisk ting, så er der altid fluktuation og variation og sådan noget. Det kan du ikke bruge til en pind. Men hvad kan du godt bruge det til en pind? Forstået på den måde, at der kommer en virus. Nu antager vi bare lige. Ja. Jo, hvis du kunne vise, nu kommer den her virus, og nu dør folk som fluer. Ja. Hvis du var i stand til at kortlægge det, hvornår virusen kommer, hvornår folk dør, så er det rigtigt. Men det er der nogen, der siger, at det kunne man meget præcist. Sige, der kom virus, kæmpe spike, så lukkede man ned, så faldt dødstallet. Så Søren Vindegård ender med at sige til Huxibach, at han simpelthen ikke kan svare ham på det niveau. Og det er Huxibach glad for, fordi det er præcis, hvad Huxibach ønsker. På den måde kan han klippe udsendelsen, sådan så Søren Vindegård fremstår usammenhængende og utroværdig. Prøv at høre, i vores organisation har vi efterlyst folk, der er døde. Men de svarer jo ikke. Det siger jeg bare lige hurtigt. Men, så gør I det forkert. Det er ikke noget, jeg har uddannet i. Men lige den der, Søren.
Aviserne beder jo ikke om dødsattesten. De beder jo ikke om journalen. Det skulle de jo gøre. De skulle have lægejournalen. Så skulle de se, når der kommer en hospitalsinfektion, der får 30% af dem, der kommer respirator. Så det er hospitalsvæsenet, der lyver om, hvad folk dør af. De siger, de dør af COVID-19, men det gør de ikke. Hvordan kan jeg vide, hvordan den historie endte i aviserne? Med lys og lygte har vi søgt efter en person, der er død af corona. Men så spørger jeg lige. Til dato har vi ikke fundet en person. Faktisk så er det noget, jeg gør på Facebook en gang om ugen. Men vil du vurdere som videnskabsmand, at den mest videnskabelige måde at finde folk, der er døde af corona, det er at skrive på Facebook, er der nogen, der er døde af corona? Vil det passere det, der hedder peer review? Prøv at høre, jeg skal bare finde en, for at vide, at man kan dø af corona. Jeg skal finde et eksempel på, at corona er dødelig. Det har vi ikke. Prøv at høre, i vores organisation har vi efterlyst folk, der er døde. Men de svarer jo ikke. Det siger jeg bare lige hurtigt. Så gør I det forkert. Det er ikke noget, jeg har uddannet til. Men lige den der sådan, det gør I forkert. Der synes du, I fanger mig. Måske fanger du dig selv der, men jeg siger bare. Lad mig lige sige, hvad der kom frem til. Vi går efter aviserne, hvad aviserne skriver. Der var faktisk en ung mand, der døde, Dennis Sørensen. Ja. Han døde. Han var ung. Men så kommer, fordi nu sidder vi sådan en organisation, hvor vi får ting at vide. Og så kommer folk som... Ja, hvem? Ja, det er jo så nogen, der kender nogen, der arbejder på den afdeling, hvor han døde. Så siger de så til mig, han døde af en hospitalsinfektion. Han døde ikke af corona. Okay. Det, der står i avisen, er forkert. Okay, det er jo interessant, for det er jo farligt. Hvis der er nogen, der lyver om, hvorfor han er død. Jamen, aviserne beder jo ikke om dødsattesten. De beder jo ikke om journalen. Det skulle de jo gøre. De skulle have lægejournalen. Så skulle de se, når der kommer en hospitalsinfektion, det får 30% af det, der kommer altså. Og så får han bredspektret antibiotika. Ja. Der er en masse bivirkninger. Men dem på hospitalet ved vel godt, hvad han er død af. Og dem spørger avisen vel. Nu har jeg været næsten et år på journalisterskolen, ja, så det er bare... Men jeg har været mere end et år i hospitalsvæsenet, ja. Okay? Fordi det gør mig mere nervøs nu, så det er hospitalsvæsenet, der lyver om, hvad folk dør af. De siger, de dør af COVID-19, men det gør de ikke. Hvordan kan jeg vide, hvordan den historie endte i avisen? Jamen, det ved jeg ikke, du har lige sagt. Jeg har fortalt dig, at der var den historie i avisen. Du har bare lige selv sagt, at nogen har sagt til jer, at Dennis... Som stod i avisen, at han var død af corona. Ja, men det gjorde han ikke, fordi der var nogen inde på hospitalet, der sagde, at det gjorde han ikke. Ja, han stod på hospitalet. Ja, okay. Ja. Men så er der sådan nogen inde på hospitalet, der godt ved det. Og det siger de ikke. Nu er jeg mere nervøs. Jamen, det er dit problem. Ja, det kan jeg da lade dig være. Se det fra mit synspunkt. Ja. Jeg får to informationer. Den ene er avisen. Ja. Den anden er, hvad folk fortæller mig, som kender nogen, der arbejdede på afdelingen, han døde. Hvad skal jeg tro på? Skal jeg tro på avisen? Eller skal jeg tro på... Med dem, der kender nogen, der har arbejdet der. Men der er jo flere, altså så er der rundt om i verden folk, der er døde. Siger de i hvert fald så, prøv at høre, så er der nogen, der... Vores organisation arbejder kun i Danmark. Jeg kan ikke give dig oplysning om, hvad der sker andre steder. Det må du altså tikke mig. Vi kan kun overskue og undersøge Danmark. Jo, det tilgiver jeg dig. Fuldstændig. Men vi har efterlyst med lys og lygte, har vi søgt efter en person, der er død af corona. Men så spørger jeg... Til dag har vi ikke fundet en person, der er død af corona. Ikke af corona. Med corona. Ja. Af corona. Nej. Og faktisk så er det noget, jeg gør på Facebook en gang om ugen. Ja. Så siger jeg, kender jeg nogen, der er død af corona? Jeg kunne godt tænke mig. Men så lad mig spørge på den her måde. Chokerer det dig, at de myndigheder, de læger, de folk på hospitalerne, de ikke kontakter Søren Ventegodt som den første, hvis de ved, der er nogen, der er død af corona? At de tænker, øjeblik, der er en, der er død af corona, det er påviseligt. Hvem skal vi ringe til som den første? Søren Ventegodt og hans OOC i Svedhynden i Sverige. Når vi chokerer det der, at det ikke er dig, det her. Prøv at det her ikke. Og at hvis du spørger ud på Facebook... Husk det, det er ikke vores kontor. Ja, det er med på. Det her. Det er med på. Det er min restaurant i Sverige. Det er ikke OOC's kontor. Nej, det er med på. Okay, godt. Jamen, jeg forventer ikke noget særligt samarbejde, når vi kommer med en regeringskrig i hånden, men det, du skal forstå, det er overlægerne. De er jo ikke altid helt neutrale. Fordi hvis de tror på den historie, de får at vide af deres chefer, at covid-19 er super, super farlig, så vil de jo tolke det, de ser på den måde også.
Men hvem er det, der siger til dem, at covid-19 er super, super farligt? Som siger det til lægerne? Ja, det siger, er det overlæger? Det siger WHO. Det siger WHO i sidste ende? Ja, WHO, som jo er en kilde til det meste af den information, vi har i sundhedsvæsenet. Ja. For eksempel, den medicin, du køber på apoteket, ja, den er der, fordi WHO har anbefalet det. Ja. Og de tal, der dokumenterer, at medicinen den fungerer, de kommer fra WHO. Okay. Deres anbefalinger om, at man siger medicin. Så information kommer fra WHO gennem regeringen og til lægerne. Mm-hmm. Okay. Så jeg har taget nogle... fordi jeg læste jo dit... du har skrevet et indlæg på Facebook, hvor du åbenbart arbejder meget. Nå, men det er bare, jeg kan ikke lide, hvad jeg spørger dig om det der med, du efterlyser folk, som er døde af corona. Ja, det så du sige, jeg gjorde. Ja, jamen, det har jeg godt set. Ja. Men vil du vurdere som videnskabsmand, at den mest videnskabelige måde at finde folk, der er døde af corona, det er at skrive på Facebook, er der nogen, der er døde af corona? Vil det passere det, der hedder peer review? Prøv at høre, jeg skal bare finde en, for at vide dig, at man kan dø af corona. Du fandt da Dennis før. Jamen, der var død af corona. Nå, det sagde, nej, det er rigtigt, det sagde jeg. Så du er stadigvæk ikke. Der er stadigvæk ingen på Facebook, der har hentet. jeg skal finde et eksempel på, at corona er død af det. Det har vi ikke. Der sås altså også tvivl om den videnskabelige tilgang til stoffet. Men vi ved godt, at der er forskel på at dø af corona og med corona. Det kan man bare ikke se i DR's udsendelse. Så der har politikerne sagt, okay, vi er kommet til at lukke ned. Det var en fejl. Så ringer de til lægerne og siger, prøv at høre, kan I ikke lige på samme tid melde ud, at I ser senskader for at hjælpe os? Okay. Og så siger lægerne. Igen, kan jeg vide det? Jeg har siddet som chef for et forskningscenter på Rigshospitalet, og jeg har blevet kaldt til samtaler om de her ting, når jeg sagde noget, der gik imod politikernes mening. Jeg kender systemet, og det er plumrørende. Så der har politikerne sagt, okay, vi er kommet til at lukke ned. Det var en fejl. Så ringer de til lægerne og siger, prøv at høre, kan I ikke lige på samme tid melde ud, at I ser senskader for at hjælpe os? Okay. Og så siger lægerne. Igen, kan jeg vide det? Efter mange år på Rigshospitalet, så kender jeg lidt til, hvordan det der fungerer. Jeg skal fortælle dig. Er du blevet ringet op af nogle politikere, som har sagt, kan du ikke lige sige det her? Fordi jeg kom til at... Ja, men jeg sad på Rigshospitalet, og jeg var vant til, at der var politisk styring. Det kom op fra, hvad jeg måtte sige, hvad jeg ikke måtte sige, hvad jeg måtte forske ikke forske, hvad jeg skulle mene om ting, hvad jeg skulle konkludere fra min tal. Ja. En gang så konkluderede jeg, at man ikke bliver mere lykkelig at tjene mange penge. Fordi at der var fuldstændig flad kurve, når vi plottede årsindkomst mod lykke. Ja. Så blev jeg kaldt til skolesamtale på Sjælforskningsudvalget, og fik at vide, det måtte jeg ikke sige, for det var imod regeringens politik. Du, jeg kender det der. Jeg har siddet er det rigtigt, Søren? Ja, det er fandme da rigtigt. Jeg har siddet i det der plumrådende system. Det er topchef. At nogle politikere har sagt, du må ikke yeah. videnskabeligt påvise, at man ikke bliver lykkeligere af penge. Yeah. Fordi det vil vi som politikere gerne have, at folk gør. Tror. Yeah. Sådan at de bliver i hamsterhjulet. Sådan er vores socialdemokratiske politik om at ophæve den sociale ulighed. Det giver god mening. Det giver ikke mening, hvis dem på bistand er lige så lykkelige som dem, der sender millioner om året. Det giver ikke mening så at slås for, at alle folk skal være rige. Men så giver det vel mening. Ja. Det giver vel netop mening, for så kan man sige, så alle dem, der er rige, det er skide ligegyldigt. Der er ingen grund til at arbejde hårdt for at blive rige. Jeg siger bare til dig, jeg har siddet som chef for et forskningscenter på Rigshospitalet, og jeg har blevet kaldt til samtaler om de her ting, når jeg sagde noget, der gik imod politikernes mening. Jeg kender systemet, og det er plumrørende. Ligesom vi så i Adam Holms debatindlæg, så går det ud på at tegne Søren Vindegodt i et konspiratorisk og uvidenskabeligt lys. Det gør Huxi Bak ved at hive partiet JFK 21 og partileder Mals Palsvig frem, men de har jo ikke noget med at gøre med Søren Vindegodt. Men en sidste ting vil jeg gerne lige have med, inden jeg lukker og slukker. Nemlig mundbind. Over 100 lande verden over har påbud om at bruge mundbind, og det kan også blive en realitet herhjemme. Og nu står der så her i den her overskrift, at vi skal forberede os mentalt på at bruge mundbind. Og der vil jeg bare sige, det er jo ikke så svært. Altså, tænk på det som en hue til din mund. Så er du forberedt. Bum, afsted med dig. Men måske er du stadigvæk skeptisk omkring mundbind, og måske fordi du har hørt, at de er farlige. Måske er du endda stødt på vores gamle ven, Mads Palsvig fra JFK 21. Og Mads Palsvig skrev forleden på Facebook. Kære Facebook factcheckers, nu citerer jeg en Nobelprisvinder. Håber det er okay? Lavt niveau af ilt i celler kan forårsage cancer.
Hvad gør masker? De minimerer mængden af ilt i indåndingsluften og øger kuldioxid. Vil I faktatjekkere venligst gøre en indsats for at stoppe alle posts, der promoverer, at man skal bære maske, fordi det kan påføre skade, skråstreg harm på engelsk. Med venlig hilsen, Mads. Ja, altså jeg synes, det her det er godt at lige slutte med. Vi skal lige have det her med, fordi... Og sådan slutter DR's status PT-udsendelse. Og vi kan alle sammen grine af Søren Ventegodt, konspirationsteoretiker, for det lykkedes igen folkeskoleuddannet Huxi Bach at udstille sit interviewoffer som latterlig og utroværdig. Men passer det nu også? På DKDocs har vi lagt optagelsen af råklippene af hele interviewet frem, for som vi kan se i eksemplerne fra denne udsendelse, så passer det, som seerne ser, hvad Huxi Bach spørger om, ikke altid med de svar, som Søren Ventegodt giver. Hvad er formålet med at ændre udsendelsen? Er det bare underholdning? Måske. Men er det troværdigt? Det må du som seer selv vurdere. Og det gør du bedst ved at undersøge sagen selv. Tak fordi du så med. DKDocs.tv leverer uafhængigt web-tv og er et gratis alternativ til mainstream-mediernes narrativ. Vi har brug for dig. Bliv fast støtteabonnent med vores Subscribestar eller giv en donation via GoFundMe. Gå ind på DKDocs.tv og se hvordan.